Så er jeg ved at uploade de to videoer. Så har jeg taget mine cykelbukser på. Jeg tænkte på at cykle til Lidl og købe kæmpe pakke toiletpapir, to cola og ris og lidt håndsæbe. Sådan ting jeg skal bruge for at kunne overleve i min lejlighed. Eventuelt uden penge. Og mine to kreditkort, de lukker der. De to kasker, de lukker 1. august. Så hvis jeg skal gå og småhandle, så kan de skal købe noget. Hård shampoo og håndsæbe og papirskum og sådan ting. Jeg tænkte bare lige at komme videre med det der. Det er 10:11 nu. Kom videre og lige få gemt alle de der. Få dem gemt. Det er nemmere, jeg lægger og gør det her. Så det er noget, jeg har lyst til at bruge hele min dag på. Så downloader jeg en kopi, altså et pdf. Jeg downloader en pdf ned til min computer, så jeg både har dem, jeg har dem på min liste, men jeg har også et pdf. Så det tager lang tid, fordi det er 50 vinduer, du kan se, det tager 1 minut. Hvis det tager cirka 1 minut, jamen, så er du stadig næsten 1 time. Bare gør det her. Men jeg vil egentlig gerne ud af døren nu, fordi hvis jeg ligger her en time sådan her, så er det altså ikke sikkert, så har jeg mistet lysten til at tage afsted måske. Nå, jeg har lige været på toilet nu. Så jeg er kommet afsted nu. Så jeg må fortsætte, når jeg kommer hjem, hvor de kommer afsted, mens jeg er sådan klar til. Så må komme ud af døren og komme afsted. Så når jeg kommer hjem, vil jeg fortsætte med at lukke dem ned.